Temaet for Himmelske Dage er, at vi løfter blikket. Det er, at vi aktivt kigger op fra den rejse, som vi er på, både som individer og som små fællesskaber, altså de små menighedsfællesskaber og de små kirkefællesskaber, og husker på, at vi er en del af noget meget større. Fællesskab om, at vi alle sammen lige skal prøve at lette os lidt på tæerne og kigge ud over vores egen næsetip og sørge for, at flere kommer ind i fællesskabet, så alle har blikket imod det samme. Tit og ofte kan vi gå bare og kigge på vores egen navle eller lige vores egen lille indskrænkede verden. Men når vi løfter blikket, så tør vi kigge ud. Når man løfter blikket, så glemmer man sig selv, og så lukker man verden ind. Og jeg synes, det er det mest perfekte tema til kirkedagene, som vi skal have det nu. Fordi det er jo også det handler om. At vi sådan ligesom skal se ud over vores egne snævre horisonter, og så skal vi se tingene i en større sammenhæng. Læs mere på himmelskedage.dk. Her kan du købe dit armbånd til Kirkernes Folkemøde 2025. Jeg glæder mig til at byde dig velkommen til Himmelske Dage i Silkeborg.